Hej alle sammen og velkommen tilbage til Sepsis kanal. I dag der vil jeg lave nogle tricks med min bold og prøve at ramme i skraldespanden hernede. Og vi starter bare med første skud. Så. Ui. Simpelthen nu. Nå. Næste søg, kom nu. Skal om lige. Okay. Høj. Det går ikke lige så godt lige nu, men det kommer. Okay, nu prøver vi med stivtår. Jeg er så tæt på. Høj. Det kommer nu. Video, den er slut. Vi skal lige se, om vi kan slutte en og anden til. Det går godt, den her rebond. Jeg har lige sådan en også. Jeg skyder lige den sidste af, og så slutter jeg videoen. Min freefeed, den røg over hækken. Så, men jeg tror, jeg slutter videoen her, og tak fordi I så med, og husk at subscribe og like, og så kommer snart en ny, snart, tror der kommer den næste video, det er nok en pizza challenge, hvis jeg får 25 subscribers, så gå ind og subscribe på min kanal, og så kommer der en pizza challenge. Hej hej!